Hej, det er Simon Jørgensen fra Sandshoppen. Vi har i dag åbnet vores hensendstation her i Ringkøbing. Vi ligger her ved siden af lange sikkerhedsudstyr på Ormstofvej 8. Og nu kan man så komme og hente blandt andet bundsikringssand, flisesand, topdressing, stabilgrus og nogle forskellige slags flis. Og det kan man gøre i alle døgnets timer. Man kan betale med MobilePay. Og ja, så har vi monteret skovler her, så det behøver man ikke selv at tage med. Men vi håber på at se jer, og vi har døgnåben hele året rundt.